Efter han lod mig komme op af fryserummet, så fyldte han min endetarm med talkum og tørknippede mig i 4 timer, hvorefter han så sniffede kug fra min tissekone. Så sig da noget! Jeg føler mig udnyttet af jeres far! Jamen, det kunne julefar Claus bare aldrig finde på. Han er altid så rigtig sød mod de der små rensdyrkillinger. Ja, især rensdyrene. Ja. Hey, forresten, Fisaloni. Må vi synge en sang for dig? En julesang? Høj fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemand, spil lystigt op. Nu begynder dansen. Læg nu smuk din hånd i min. Ikke rør vi den rosin. Før skal træet spises, siden skal det spises. Se børn lille, nu kommer det godt hen for julegave. Lalle fine glæst og gå og få sit flodløs nab. Læg nu smuk din hånd i min. Ikke rør ved den rosin. Før skal træet spises, siden skal det spises. Er I sindssygt, jeg har mødt mange kunder, men ingen så syg som ham Claus der? Apropos, vi skulle nok hellere ud og finde julemanden, vor julefar. Ja, det er dope, det sælger heller ikke sig selv. Kom. Hej, Fisaloni. Hej.